det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, der er nogen emner, man kan holde sig fra, eller man skal holde sig fra. Jeg synes ikke, der findes dårlige emner, der findes kun dårlige jokes. Der er nogle emner, der er sværere at lave sjove end andre, hvis de er meget seriøse. Men man kan sagtens lave en god kraftjoke, eller en god AIDS-joke, eller en god joke på Pia Kjærsgaard, hvis man er på det sags skyld. Har du nogensinde prøvet at bestå? Ja, det har jeg. Det er noget tid siden, men da jeg startede, der havde jeg et par shows, hvor jeg prøvede at gå i stå på scenen, og ikke kunne huske, hvad jeg skulle sige. Okay. Er du nervøs? Så? Ja, det er jeg. Jeg er det meget mindre nu, end da jeg begyndte. Jeg er blevet meget bedre til at tøjle min nervøsitet, men i starten kunne jeg ikke spise op til shows, og sådan, kunne ikke sove, og jeg prøvede at kaste op efter shows, fordi jeg var så nervøs. Men jeg har det meget, meget bedre med optræden. Jeg er meget mere tryg i det. Har det altid været meningen, at du gerne vil være stand-up? Ja, altså, jeg vidste ikke, at det at være sådan fuldtids stand-up rigtig var en ting, man kunne gøre. Jeg havde i hvert fald en idé om, at det var et helt uopnåeligt mål. Så da jeg startede, var det egentlig bare fordi, jeg godt kunne tænke mig at prøve at få folk til at grine, og jeg synes stand-up virkede som sådan en cool flok. Jeg synes, det var mega sejt, at man kunne leve af at få folk til at grine. Og jeg havde bare lyst til at være en del af den gruppe. Men fra første gang, jeg så stand-up på Solo, da jeg var lille, der synes jeg simpelthen, det tiltalte mig helt utroligt meget. Hvad synes du om Safe Days? Det er et skidegodt arrangement. Det er bedste, jeg nogensinde har. Jeg synes, det er et rigtig fedt arrangement, fordi jeg synes ikke, det går ud og peger fingre og siger, at unge slet ikke må røre øl. Jeg synes bare, at det gør dem opmærksom på, at de skal passe på hinanden, mens de gør det. Det synes jeg er en rigtig fed ting, det har jeg lyst til at støtte over. Hvad fik du med til at være? Nej, det har vi lige svaret på. Ja. Okay, det er min tur. Okay, hvorfor stillede du op til sådan en show her? Jamen, det var jo egentlig dem, der kontaktede mig, og det er jo et tilbagevendende arrangement, det her Safe Days. Så har der været temaer, som man skulle bruge cykelhjelme i trafikken og passe på sig selv. I det hele taget bare noget om vi har bare omhandlet, at man skulle opføre sig ansvarligt. Og det synes jeg er et rigtig fedt budskab. Også fordi jeg selv har prøvet at drikke mig for fuld, og så tænke, at jeg godt kunne tage cykel hjem, og så væltede jeg, og kunne ikke gøre mig i et par uger. Så jeg synes, det er fedt, at det er Gud siger til unge mennesker. De er nogle douchebags, hvis de tager til en fest. Men det bare siger, at de skal sørge for ikke at tegne tissemand i hovedet af hinanden, hvis den går koldt. Men hvad er det tid? Okay, hvad er dit råd til de unge for at nedsætte trafikuheld? Sørg for ikke at cykle, eller i hvert fald sætte en form for støttehjul på. Hvorfor tror du mest af mænd, der bliver udsat for trafikuheld? Jeg tror, det er fordi, at mænd i højere grad har lyst til at imponere hinanden. Piger vil også gerne imponere hinanden, men jeg tror, at af en eller anden mærkelig årsag synes fyre, at det er cool at kunne drikke rigtig meget. Og sidde og kunne tage flere shots end sin kammerat. Af mærkelige årsager. Okay, hvor gammel var du så, da du begyndte at drikke? Jeg var 15, eller det var 14, tror jeg. Lige inden fyldte 15. Deromkring. Har du selv været på stoffer? Nej, det har jeg ikke. Er du helt sikker? Ej. Jeg har prøvet at ryge pot og sådan noget på en festival. Puha. Ja, der kan man det må bare jeg aldrig gøre. Det må jeg aldrig gøre. Det er en frygtelig oplevelse. Det fører direkte til heroin, det kan jeg sige. Det er meget. Man kan ikke læse ironi på skrift. Det har jeg prøvet. Okay. Hvad synes du om, at børn fra 8 til 15 år begynder med at drikke energidrik og sådan? Det er bare... jeg ved ikke noget om, jeg ved desværre ikke, hvor skadelig energidrik kan være på
8-årig at gå i, altså jeg har aldrig mødt en 8-årig, jeg tænkt kunne bruge mere energi. Så det er måske meget smart, hvis de ikke gør det. Ja, så er jeg færdig med at stille. Alright.